fine Daniel Hasseler. Og Danbro er blevet sat op. Og sig så, hvem har vi her? Mr. Jeppe. Hallo Jeppe. Hej. Er vi klar? Meget da. Hvornår varmer vi med Daniel Hasseler? Jeg tror, det var efter 709. Spændende. Du har jo egentlig trukket et perfekt spor ind. Vi har lige set dobbelt-deceiver spids hele vejen rundt. Det er et godt spor. Ja, det var et ønskespor for os. Det var det også, ja. Og sidste gang vandt vi, det kunne nærmest ikke lade sig gøre. Vi må ikke snakke taktik, fordi det er der nogen, der kan bygge noget op omkring. Det er også giftige konkurrenter. Hvordan ser du på chancen? Jeg tror, hvis det hele er klar, for vi har en god dag, så kan vi være blandt de 3. Det tror jeg. Og hvor mange løb har Jeppe egentlig kørt her på Valla? Jeg har kørt mange. Også på så stor en dag her? Ja, men det var da jo rigtig ung. Har du vundet, Jeppe, her før? Ikke i en Elite Weekend, det har jeg ikke. Men skal vi så ikke bare aftale, at det gør vi i dag? Det håber jeg. Hvis man skal være helt realistisk, og det skal være noget spilbull for danskerne, kan det gå hele vejen? Ja, som jeg siger, har vi max kraft, så er det muligt. Det er muligt den her gang. Jeg ved, at vi har fået spor, jeg har en hest i topform. Men jeg ved også, hvor meget det kræver. Så realistisk set, så jeg tror jeg meget glad, hvis vi får en rigtig god præmie. Og hvis man så snakker om sådan her med heste, der skal rejse og sådan noget, hvordan har den gjort det? Jamen, han var dårlig til i starten, men jeg synes, at han bliver bedre og bedre til det. Og den her tur, der har vi ikke noget at klage på. Han har spist, han har drukket, så han var afslappet i hans morgenjogging. Så nej, så langt, så godt. Og nogen, der snakker om det her med at skal makse heste. Kan man gøre noget bedre, end det, den leverede sidste gang i København? Nej, for det var kun hans anden løb i år. Så selvom det lyder dumt, så er han måske, skulle han helst være lige 7 gram bedre i dag. Vi ønsker dig alt muligt held og lykke, Jeppe. Ja, tusind tak.